Og jeg tager et bækken her og folder det ud. Og så åbner jeg den her flap, hvor der er en åbning til min pumpe, som er her. Og så tager jeg det røde af og putter pumpen ind i hullet og starter. Og så puster pumpen bækkenet helt op. Sådan. Og så er jeg klar til at lukke åbningen her. Sådan. Og der er det vigtigt, at den sidder godt fast, så bækkenet ikke falder sammen under patienten. Og så har vi et indlæg her, som suger al væsken. Og det skal vi have lagt helt ned i bunden. Og så skal vi folde kanterne. Og den her lige stille op, så kan den tage lidt strint, hvis det var det, der kunne ske. Og sådan, så har vi et bækken. Nu tager jeg lige pinden her. Sådan. Og hvis så du hjælper mig lidt her, Olaf. Godt. Det var så fint. Sådan. Og så får du bækkenet ind under den her. Gerne ind og tilbage, Olof. Smukt. Sådan. Jeg skal nok lige hæve dit hovedgær lidt her. Og du støder selvfølgelig mod med benene, så den krykker sig. Så er den behagelig at sidde på. Vi når her. Hvilke blotter der. Blev den færdig? Det var godt. Så tager jeg lige et par handsker på her. Er den ikke bare dejlig at sidde på? Ja, det kan jeg godt forstå. Så dem synes du godt, vi kunne have fremover. Så tager jeg lige så stille dynen fra dig. Når den har slet ikke rykket sig. Nu kommer du lige lidt ned og ligger under. Sådan der. Og hvis så du hjælper mig til at vende om på siden under. Sådan der. Så holder jeg lige ved her. Sådan. Så. Så tørrer jeg lige en gang under. Ellers. Kom om på den rigtige side. Her har vi det oppustelige bækken, som er fyldt med væske og eventuel afføring. Så vil jeg tage den lap herude og starte med at rive den af, så vi kan få noget luften ud af den allerede fra starten af. Imens luften er ved at pille ud, så hvis du har eventuelt afføring eller andet på handskerne, så må handskerne gerne komme i bækkenet. Nu har jeg to lag på, fordi det første lag blev beskidt. Der må jeg koppe vaskeklude og alt andet i, som skal smides ud og til affald. Så er der herpå en blå strimmel. Den folder vi lige op rundt her. Og der er der hele vejen rundt. Så tager vi i den ene ende fat i den blå strimmel og hiver af. For så er der nemlig selvknæbende tape på begge sider og bare i med affaldet. Og her så lukker vi jo så med det selvknæbende. Så. Sådan. Så nu er bækkenet faktisk helt lukket, og du kan tage hele bækkenet ud i skyllerummet og i en anden affaldssæk. Den er lige til at smide ud. Og så skal man jo bare huske lige at tage
luften ud, og så kan den bare lige folde sammen.